Du kan se i figur 1, at det er distanceløb, da det er 30 minutter, det hele foregår, og der er ingen pauser er, så det er 30 minutter non-stop. Du kan se her, at pulsen den, stiger drastisk opad, og den holder så faktisk middelmådet efter den er. Der er ikke nogen sindssyg sving i det, det vil sige, at det holder vist ikke pause, og det bruger at blive holdt på et middelmåligt tempo hele vejen igennem. Ja, og så kan du se her til allersidst, så kommer den lige op. Det vil sige, at sige, at vores person her måske har prøvet at give det allersidste, han lige har til allersidst. Figur 3, det er en lang intervaltræning, hvor og her på x-aksen kan man se, det er slået op i minutter, og på y-aksen er det pulssekvensen, slag i minuttet. Og man kan se, det er en intervaltræning på den måde, at pulsen den kommer helt op, og så er der en pause på 2 minutter, og så kommer pulsen helt op igen. Så meningen med figur 3 er, at man kan se, at pulsen den skal helt ned at hvile, før du skal helt op og ramme max igen på de 180. På den måde kan man se, at det er en intervaltræning. På figur 4 eller 3, der er det en kort interval, hvor du løber 10 minutter, og så kommer pulsen op på mellem 185 og 200, og derefter holder du en kort pause på 5 minutter, og så sætter du dig til at løbe igen i 10 minutter, hvor pulsen kommer op på de 200. Du kan se, at den her figur, der prøver at illustrere det, det er hernede, der er maksimal ildoptagelse i procent, og her er så tid til udmattelse. Som du kan se her, så er det den utrænede, den lille af, hvorimod den træner, den her gule-orange farve her, som det fint er vist. Den i midten er vi lidt i tvivl om, at det kan både være gennemsnittet, men det kan også være en, der måske er sådan midt imellem utrænet og trænet. Men i hvert fald, du kan se her, at den trænede kan nå meget mere til sin tid udmattelse, end den utrænede kan. Den utrænede stopper cirka ved 330 måske, hvor den trænede faktisk er over de 440 og har en fin kurve opad. Så det er det, figuren den viser. Ja, på figur 5 kan vi se 2 typer af træning, den aerobe og den anaerobe. Den anaerobe kan vi se er den blå her, hvor hans energiniveau kan man sige, det ligger på 100, og han starter dermed ud med en spurt, hvor energiniveauet falder drastisk, hvorimod den lille den starter på energiniveau 0 og stiger sådan markant sådan efter cirka 30 sekunder og ender med på 100 efter faktisk på minut efter 120 minutter, hvor den så ender med at ligge ud med en spurt eller slutte af med en spurt. På den sidste figur her kan vi se mælkesyre og hvor hurtigt det sådan der forsvinder efter forhold til om du laver aktiv restitution eller passiv. Den passiv, som her den gule, kan du se, at efter en halv time så har du stadig masser af mælkesyre tilbage, faktisk helt op til 5 af de her mmol eller også svarer til liter. Hvorimod hvis du så lige vælger at tutte af efter, det behøver ikke være så lang tid, men bare lige tutter godt af, så allerede efter en halv time kan du se, i forhold til den passive, så er det faktisk væk, hvis du laver den aktive, så er det sagtens vil tage sig at lave aktiv restitution.